Vi skal i gang med et nyt emne, og vi skal snakke om databaser, og hvad databaser det er for noget, og hvad vi kan bruge dem til. Og formålet med databaser, jamen, det er jo at lære vores data elektronisk, sådan så vi har styr på dem, og kan søge i dem, og finde det, vi skal bruge, sortere i dem, oprette nye kunder, varer, hvad det nu skulle være, rette i det, vi har, og slette igen i forhold til, hvis der er kunder, der melder sig ud, eller varer, der udgår. Og sådan en database, den har selvfølgelig nogle fordele og nogle ulemper. Det er hurtigt at oprette data i en database, frem for at have arkivet på papir. Det er nemt at sortere og finde oplysninger, når man har tingene registreret elektronisk. Det er nemt at dele oplysninger med hinanden, og det er nemt at udskrive data, og alle i virksomheden har adgang til de samme oplysninger. Så hvis der er blevet rettet i en kundens oplysninger eller en leverandørs oplysninger, så har alle de nye oplysninger, der er blevet rettet til. Ulemperne er, at hvis der er en fejl i de data, som man har, så spredes de hurtigt, og alle får de samme fejl. Der er risiko for tab af data, hvis IT bryder ned. Det kan vi jo se i disse tider, at IT ikke altid fungerer lige stabilt. Der er risiko for, at data kommer i de forkerte hænder, hvis ikke man tager datasikkerhed alvorligt og passer på de data, man har gemt. Og så kræver det selvfølgelig, at de medarbejdere, der skal anvende data fra databaser, har noget uddannelse i det system, som henter og retter i data. Der findes rigtig mange forskellige databaser derude. I har arbejdet i Access på GF2, og det er jo alt efter, hvad behov man har i forhold til, hvor stor eller lille en database, eller databasesystem, man skal bruge. Vi kommer ikke til at arbejde i en bestemt database i det her forløb, men vi kommer til at arbejde med det sprog, som man bruger til at hente data ud fra, en database, ud fra tabellerne, og til at rette og slette. Og det hedder MySQL, og SQL står for Structured Query Language, som betyder oversat struktureret forespørgselssprog. Det kommer vi til senere. Når vi snakker begreber i forhold til databaser, så siger man, at en database består af en eller flere tabeller. Og i tabellerne kan der jo være oplysninger om enten leverandører, eller varer, eller kunder, eller hvad det nu kunne være. Hver række i en tabel, det kalder man en post. Altså hvis man anser en tabel i databasen som lidt ligesom et Excel-ark, ligesom I kan se eksemplet her på skærmen, så har vi nogle rækker her med nogle leverandører, hvor vi har nogle oplysninger. Vi har et leverandørnummer, et leverandørnavn, en adresse, postnummer, by, telefonnummer og varegruppe på de enkelte leverandører. Og hver leverandør, altså hver række i den her tabel, kalder man en post. Så hvis man har 10 leverandører, jamen, så har man 10 poster i sin tabel. Hvis det er en varetabel, man har 20 varer i sin tabel, så har man 20 poster i tabellen. En post her består så af en række felter, og et felt er simpelthen det, der svarer til et felt i et Excel-ark. Så der, hvor der står telefonnummer, det er et felt. Der, hvor der står varegruppe, er et andet felt. Så i det her tilfælde er hver post her i den her tabel består af 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 felter. Og det er de her udtryk, som I skal huske, og som vi på et eller andet tidspunkt skal have skrevet ind i jeres fagbegrebsliste. Der skal nok komme en liste over, hvad I skal skrive ind her efterfølgende. Når vi snakker databaser, så snakker vi også datatyper, fordi når man gemmer data i databasen, så skal man angive, hvilken datatype det er, som man gemmer. Og grunden til, at det er vigtigt, det er, fordi den datatype, du vælger, afgør, hvordan eller hvor meget plads dine data bruger i databasen. Og eftersom at data er jo 0 og 1-taller, der skal gemmes, jo mindre det fylder, jo billigere bliver det, og jo mindre en server skal man have stående. Så derfor gælder det om at minimere den plads, som ens data fylder. Og det kan man gøre ved at vælge den rigtige datatype. Og de forskellige datatyper, der nogle af dem, der findes, men de mest gængse, der er den første, det er den, som er nævnt her, som hedder varchar. Og varchar står for Variable Characters.
Og variable characters betyder forskellige karakterer, og det gør det, fordi at under varchar, der kan man gemme alle typer af tegn, både bogstaver, tal og symboler. Så det vil sige, når man har e-mailadresser for eksempel, hvor der både kan være tal og punktummer og snabelager og bogstaver, så er det helt typisk en datatype, der hedder varchar. Hvis man har en adresse, som består af bogstaver, så er det også varchar. Hvis man har et navn, består det af bogstaver, så er det også varchar. Hvis man har telefonnummer, som jo primært består af tal, men hvis man kan skrive plus foran, så er det også varchar, fordi der er lige pludselig kommer et tegn indover. Det, der er specielt ved varchar, det er, at uanset hvor meget man indtaster og gerne vil gemme, så gemmer den kun de første 255 tegn. Det vil sige, hvis man forventer, at det, der skal gemmes, fylder mere end 255 tegn, så kan man ikke bruge datatypen varchar. I stedet for skal man bruge den, der hedder tekst, som kommer hernede, næst sidst. Det er fuldstændig de samme ting, man kan gemme i den her datatype, tekst, tegn, tal. Men den er så ikke begrænset, det vil sige, der kan man gemme lige så mange tegn, man vil. Det gør så også, at den afsætter mere plads i databasen, og derfor skal man ikke bare bruge tekst, hver gang man har noget med bogstaver og tal, fordi den afsætter simpelthen for meget plads i databasen. Hvorimod varchar, den er begrænset til 255, eller man kan begrænse den endnu mere, hvis man ved, det ikke kommer til at fylde mere end 30 tegn. Så kan man begrænse det til 30 tegn, og så aftager det mindre plads i databasen end ellers, og derfor sparer man på noget plads i databasen. Så derfor er det vigtigt at vælge den rigtige. Hvis man har et felt, der kun består af tal, så skal man vælge den datatype, der hedder int. Og int står for integer, og integer betyder heltal. Og her kan man jo også vælge at begrænse den i forhold til antallet af tegn. For eksempel, hvis man har et postnummer, så ved man, at det fylder ikke mere end 4 tegn. Så er der ingen grund til at afsætte mere end 4 tegns plads i databasen. Og det angiver man så, når man kommer ind i sin database og forbereder den. Den sidste datatype er den, der hedder boolean. Og boolean er en sandt-falsk værdi, det vil sige, at den kan kun antage to værdier, enten 0 eller 1. Og 0 eller 1 kan jo så være en angivelse af ja eller nej, eller sandt eller falsk, eller valgt og ikke valgt. Og det må man jo så afgøre med sig selv, om 0'et er ja, og 1-tallet er nej, og 0'et er sandt, og 1-tallet er falsk, osv. Men boolean bruger man, når man kun har to valgmuligheder i sin datatype, og den afsætter derved kun et plads eller en plads i på databasen, og det er til enten et 0 eller et 1-tal. Og de her datatyper, det er vigtigt, at man har dem med og angiver dem, når man skal planlægge sin database, netop for at spare noget plads i sin database, så den ikke bare fylder uanede mængder, og det koster rigtig mange penge at have en kæmpe stor server stående til ingenting. En flad database er det, man kalder de simpleste former for en database. Det er der, hvor man kun har én tabel, hvor alle oplysningerne er samlet i ét eller et Excel-ark. Og det er den mest simple form for database, og den kan man bruge, hvis man ikke har så mange oplysninger i sin tabel. Så kan det være en fordel at bruge en flad database. Når man opretter sin database, så skal man tænke over at have noget, der kan identificere de forskellige poster i databasen. Altså noget, der kan identificere leverandørerne, eller varerne, eller kunderne, eller hvad det nu er, man har i sin database. Og derfor har man regler om, at der skal være en primær nøgle. Det, på engelsk hedder det primary key. Og det arbejder I garanteret også med Access, hvor I har et felt, som I vælger som primær nøgle, og så kommer der den her lille gyldne nøgle ud for. Og det, der er kendetegnet ved den primære nøgle, det er, at det skal være noget unikt og noget entydigt for den post. Det skal være noget, som ingen andre leverandører eller kunder eller varer har af oplysning. Og det kan jo for os personer være vores CPR-nummer, men hvis man er en virksomhed, som
ikke må bede om vores CPR-nummer, så hjælper det jo ikke noget at sætte det op efter det. Så må man for eksempel give sine kunder et kundenummer, eller sin leverandør et leverandørnummer, eller varerne får et varenummer, eller bare et ID af en eller anden art, som databasen kan bruge til at identificere de forskellige poster. Nogle snakker om, at man måske kan bruge e-mailadresse eller telefonnummer, og det kan man til dels også godt, for det er langt de færreste personer har den samme e-mailadresse eller det samme telefonnummer i dag. Men for at være helt sikker på, at der ikke er noget overlap, jamen så er det en god idé at vælge noget, som er 100% unikt og entydigt. Og derved vælger man ofte at lave en ID eller et kundenummer eller et varenummer eller hvad det nu kunne være. Så snakker man om udtrykket redundans, og redundans betyder unødige gentagelser af data, og det vil sige dobbeltregistreringer, og det er spild af plads, og det gør det sværere at vedligeholde databasen, hvis der er noget, der skal ændres, og der kan lettere opstå fejl, hvis man har unødige gentagelser af data, og derfor skal man prøve, når man laver sine tabeller i sin database, at undgå redundans. En forespørgsel har I lavet i Access på GF2. Det er jo, når man trækker data ud af databasen. For eksempel, hvis man søger på en bestemt varegruppe, eller nogen, der bor i en bestemt by, eller et eller andet, man søger på, og kun skal vælge nogen af ens kunder ud af databasen, eller nogen af ens brugere, eller nogen af ens leverandører. Og det kalder man en forespørgsel. Så man laver en forespørgsel til databasen, og så får man et svar tilbage. Det samme gælder, hvis I sidder på Facebook og skal søge på en ven, der hedder Hans for eksempel. Jamen, så skriver I Hans op i søgefeltet, og så sender I jo faktisk en forespørgsel afsted til Facebooks database om at sende de oplysninger tilbage om alle dem, der hedder Hans. Så det er på den måde, man laver en forespørgsel. Og til en forespørgsel bruger man blandt andet SQL, Structured Query Language, som vi skal arbejde med. Man kan også bruge PHP til at pakke SQL'en ind. Man kan også bruge C#, man kan bruge mange forskellige programmeringssprog, men SQL er det sprog, man bruger til at få hentet ting ud af sin database. På det her oversigt, eller den her tabel hedder det jo, der har vi nogle leverandører, og de har forsøgt sig med et leverandørnummer for at give leverandørerne noget unikt og entydigt, men som vi kan se, så er der gået lidt ged i det, fordi nogle af dem har fået det samme leverandørnummer. Og det vil så sige, så er leverandørnummeret ikke længere unikt og entydigt, og kan ikke bruges som den primære nøgle. Hvis ikke man får styr på leverandørnummeret, jamen så vil den eneste unikke og entydige information om leverandørerne i den her tabel være deres telefonnummer, som man jo så vil kunne lave til primær nøgle. Der er også en del redundans i den her tabel, fordi der er en masse postnumre og byer, der går igen og bliver gentaget, og det skal man prøve at undgå. Der er også en varegruppe, eller varegrupper, som går igen, og det skal man så også prøve at undgå, og det kommer vi ind på senere, når vi begynder at snakke relationsdatabaser. Men det var bare lige for at lave et overblik over, hvor er der redundans, hvad kan vi bruge som primær nøgle. Når man skal forberede en database, når man planlægger en database, inden man overhovedet putter noget indhold i, så laver man det, man kalder en databasetabel. Og en databasetabel går egentlig ud på, at man gør sig nogle tanker over, hvad er det for nogle overskrifter, jeg skal have i min tabel. Ligesom vi har tabellen her, der har vi i det grå heroppe i toppen, har vi overskrifterne. Altså vi har det leverandørnummer, leverandørnavn, adresse, postnummer, by, telefonnummer og varegruppe. Og det er det, vi skal tænke over, når vi skal lave en databasetabel. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvem vores leverandør er. Det skal vi ikke tænke på nu. Men vi skal ind og tænke på, hvad er det for nogle overskrifter, vi vil have i vores tabel, og hvad er det for en datatype, som de her forskellige overskrifter har, og hvad er antallet af tegn i de forskellige datatyper, så vi kan begrænse vores database bedst muligt og ikke spilde plads i vores database. Og en databasetabel kan man jo passende lave i Excel. Og hvis vi nu skulle lave en tabel med oplysninger om jer, altså som klasse, i forhold til at vi skulle have nogle informationer om jer, så kan vi jo hoppe over i Excel her,
Og så kan vi lave en databasetabel. Og det man gør, det er, at man starter op i venstre hjørne. I hvert fald hvis den senere skal bruges til noget brevfletning, så skal man ikke lave mellemrum i toppen. Og så kan vi lave en overskrift her, og så skal vi have datatypen, og vi skal have antallet af tegn. Det var de tre overskrifter, vi skulle have med i vores databasetabel. Og hvis vi nu skulle lave en databasetabel over jer med oplysninger om jer, hvad for nogle oplysninger kunne man så forestille sig, at vi skulle have med? Og vi skal jo først starte med en primær nøgle, noget unikt og entydigt. Og det kunne jo være jeres CPR-nummer, hvis jeg må bede om det. Og ellers så kunne det jo være, at I havde et UNOR-ID. Det kunne man jo så bruge i stedet for. Og datatypen på det, hvis vi nu lægger os fast på, at det er jeres UNOR-ID, vi bruger, jamen det består jo af nogle bogstaver og nogle tal i kombination. Det vil sige, når der både er bogstaver og tal, så kan vi ikke bruge datatypen integer, fordi det var kun heltal. Så er vi nødt til at bruge datatypen varchar. Og varchar vælger vi, fordi jeres UNOR-ID er absolut ikke længere end 255 tegn, så det kan vi sagtens bruge. Jeres UNOR-ID består af to bogstaver, og to bogstaver mere, tror jeg, og nogle tal, sådan en 6-10 tegn. Så vi kan begrænse til 10 og sige, jamen, vi ved, der ikke er mere end 10 tegn i jeres UNOR-ID, så vi behøver ikke afsætte mere end 10 tegn i vores database. Den næste ting, jeg så gerne vil vide om jer, det er jeres navn. Og grunden til, at jeg skriver det i den her rækkefølge, det er altid at starte med den primære nøgle. Og så tager man sådan de vigtigste ting i den rækkefølge, det er sådan en logisk rækkefølge. Så i stedet for at starte med telefonnummeret, så komme med postnummeret, så navnet og så adressen, så tag og lav dem i en logisk rækkefølge. Og datatypen for navn, det er også varchar, fordi det er jo bogstaver, der indeholder. Og et navn med fornavn og efternavn er vel sjældent mere end 30 tegn, så det afsætter vi til vores navn. Næste ting, jeg godt kunne tænke mig at vide om, det var jeres klasse, hvad for en klasse går I. Og eftersom det jo både er tal og bogstaver, så er det også varchar. Og 37x, eller 32x, eller 31x, eller hvilken klasse I nu går i, jamen det er tre tegn. Så jeg ved, det ikke er mere end tre tegn, og derfor behøver jeg ikke afsætte mere end tre tegn til det. Så skal vi vide lidt om jeres telefonnummer. Og telefonnummer, det er jo tal, så her kan vi nøjes med integer. Og et dansk telefonnummer består af 8 tegn, så der er ingen grund til at afsætte mere end 8 tegn til det. En e-mail måske også en god idé at have med, og e-mail består jo både af tegn og tal og bogstaver, så den er selvfølgelig datatypen varchar. Og en e-mail kan godt være lang, men den er nok ikke mere end 40 tegn lang. Og hvis vi skal gå lidt videre og sige, men jeres adresse skal vi også have. Den, det er jo, eller ikke kalde den adresse, vi kan kalde den vejnavn. Det er jo så varchar. Og den er måske ikke mere end 30 tegn lang. Så skal vi have et husnummer. Og det er jo så tal. Og der er sikkert ikke højst 4 tal i husnummer. Jeg har ikke hørt om nogen veje i Danmark, der har mere end 1000. Jeg har ikke hørt om nogen med 10.000 i deres husnummer. Så skal vi have et postnummer. Og det er jo også integer. Og vi ved, der er 4 tegn i, eller 4 tal i et postnummer. Og så skal vi have et bynavn. Og det er jo så varchar. Og jeg kan ikke stave. Og et bynavn, ja, det er nok ikke længere end 30 tegn heller. Så nu har jeg fået lavet det, der hedder en databasetabel over ja, kan vi lige lave den lidt mere overskuelig her og få sat noget streger på her. Så nu har vi oppe i det blå, har vi altså overskrifterne til vores databasetabel, og det er det, vi skal finde ud af. Og hernede af har vi så overskrifterne til selve vores tabel, og vi har fundet ud af, hvilken datatype de er. Vi har fundet ud af antallet af tegn. Og det er simpelthen måden, man laver en databasetabel. Og nu skal I prøve at lave en selv, så vi stopper
her, og så kan I fortsætte selv.